Hej allesammen, det er lige nu den 20. november, og klokken den er ved at være 6:30, tror jeg. Min faster hun er taget afsted igen, efter at have sovet her. Og jeg fik ikke rigtig optaget det i går, fordi at om morgenen der fik jeg bare ordnet nogle praktiske ting. Fik optaget en video, jeg fik optaget min TMI booktag video til min booktube kanal. Men jeg fik optaget min TMI booktag video til min booktube kanal. Og lige derefter der kom min mor faktisk, så jeg nåede ikke rigtig at få optaget noget. Og i dag der bliver det jo sådan set bare lige en aften med mig. Jeg har lige fået planlagt en helt masse til de videoer jeg skal optage nu, fordi jeg skal til at optage til min Ashley Tisdale video, hvilket bliver ret spændende. Jeg skal lige på pusset briller, kan jeg lidt fornemme. Men den skal jeg til at filme nu, og så skal jeg i bad, og så skal jeg i sengen. Så er jeg faktisk færdig med at filme alle de videoer, jeg skal bruge. Det gik sagt. Det var dejligt. Jeg er lidt træt. Jeg føler, at jeg har været på ret lang tid efterhånden. Så nu skal jeg snart i bad. Og så må vi se, hvad der ellers kommer til at ske i dag. Jeg er i tvivl om, jeg tror ikke, at den her video kommer til at være særlig lang. Fordi jeg er ret træt allerede. Så. Noget, som jeg faktisk fik gjort i går, det var, at jeg fik faktisk lagt et tæppe på hernede ved min sofa. Jeg fik det her blå tæppe af min søster, og det ligger så fint her ved sofaen. Det er mega dejligt. Så lidt mere blødt og lidt mere varmt at rejse fra sofaen, og det er skisme skønt. Jeg tænker måske, at jeg bare går i bad i morgen tidlig. Jeg har slet ikke overskud til det lige nu. Ja.